Elefanter er et af de mest fantastiske dyr på jorden. De er lidt ligesom mennesker. De har en meget god hukommelse. De lever i store flokke, og derfor efterlader de spor og stier, så krybskytterne nemt kan finde dem og dræbe dem. Krybskytternes opgave er at få fat i elfenbenene, så de kan sælge dem på det sorte marked. Tallet af elefanter falder meget hurtigt i det centrale Afrika. Vi er nødt til at undgå krybskytteri, hvis vi vil redde elefanterne. Elfenben bliver brugt til skulpturer, smykker, håndtag på knive og meget mere. Salget foregår over hele verden. De fleste fra Afrika til Asien og videre til USA. Det er virkelig et globalt problem. Salget sker under jorden. Det er kriminelle netværker af mennesker med rigtig mange penge. Alle kan hjælpe til ved ikke at købe elfenben, og heller ikke noget, som du tror elfenben.